Nej, det er fisker og mange. Eller pres eller følgeadfærd vil ændre på det. Fordi det vi udsættes for kan ikke kaldes andet end bølleadfærd. Først den vanvittige idé om, at Danmark skulle kunne sælge Grønland hen over hovedet på grønlænderne, som om de levede i en tid, hvor mennesker og lande kunne sælges, som om de var varer. Så forsøget på at bestikke grønlænderne med penge og løfter om rigdom og velstand, hvis de ville underlægge sig Trump og USA. Og endelig selvfølgelig det aller værste, truslerne om at bruge militær magt for at tage Grønland. Det er uhørt, det er uacceptabelt, det er respektløst, og det skal mødes med entydig fordømmelse og modstand.
Heldigvis. Så er Grønland ikke sådan noget, man koster rundt med. Jeg tror alle sammen, vi har været dybt imponeret over, hvordan grønlænderne har stået sammen og sagt fra. Som da der gik nogle af de der Trumps. Green lands not for sale! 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 Fantastisk. Vi kæmper videre. Kissaalsigilaassa vapput siiwaqqinaarnissarsi akornan inissaqalaartoruussuugami taavaru aammaammerlasooriorussuuvusi immissin paarinissarsi kissaalsigisoriussuuarput. Der er rigtig mange mennesker, så langt øjet rækker, og I må meget gerne gå lidt længere frem. Der er lidt plads ind i midten, sådan så der bliver plads til nogle flere. Og så Lutik pinguarivaatigut tamanna kuarisinnaangilaqput nunatsinniipput asasavut asannitsivut ullu tamaasa isertarput annilaangallutik ernumassuteqarlutik siunissaq qanuisikkoqassava ukiorpassuarni hornoruilikkaanni taannamisigissusaq pigereerparput anigortuarparput aam ineriartornikkut ilukkut misigissutsikkullusakkussatut inerikiartorfigisimavarput ajorsangisaannarpugut ullumik